Mine forældre oplærte mig altid til at være en ærlig og omsorgsfuld person, som altid giver mere end det, han tager. Men med mine ustyrlige følelser, som er skabt af folk, som ikke kun dømmer mig, men min familie, mine venner, Lise, som jeg elsker overalt på jorden, mine RNC-projekter, og så dernæst går bag ryggen på mig, så kan jeg nemt komme til at sige ting, som jeg fortryder, og det undskylder jeg selvfølgelig mange gange for. Min vrede vises kun, fordi jeg føler mig såret, forrådt og ude af stand til at være der optimalt for alle andre. Både med RNC og mig selv som person. Jeg bliver helt opgivende, og når jeg prøver at forklare, hvor min vrede kommer fra, så betyder intet af, hvad jeg har gjort, noget som helst for dem, der, ja, sviner mig til. Jeg er blevet svinet til. Jeg blev spredt rygter om. Jeg blev nedtrampet af folk, jeg lukkede helt tæt ind til mig. Folk, som jeg stolede på, som var de mine egne brødre og søstre. Jeg er en person, som stoler på nærmest alt og alle. Og når jeg for eksempel bliver beskyldt for at have ændret mig, så kan sådan en lille ting gå mig hurtigt på. Netop fordi jeg prøver at være den bedste for alle. Jeg føler ikke, at jeg har ændret mig på nogen måde. Altså, jeg føler, at det er tiden, der ændrer sig. Når man prøver at være der for alt og alle, som jeg gør, så er det uundgåeligt, at tiden ændrer sig. Jeg har RNC at se til. Jeg har mine venner at se til. Jeg har familie at se til. Jeg har Lise, jeg gerne vil se. Jeg har mig selv, jeg skal bruge tid på. Det, der måske gør, at jeg har ændret mig lidt, det er, at jeg tilgiver mindre folk for, hvad de gør imod mig. Altså, jeg vil ikke have folk i mit liv, hvis de kun bringer mig negative ting. Og jeg ved godt, det er en umulig opgave at prøve at være der for alle, men det, jeg stræber efter hver dag, jeg vågner. Jeg prøver altid at blive en bedre person for, hvem jeg var i går. Og det gør jeg alene af den grund, at jeg ikke ønsker, at der er nogen, der skal gå igennem det, som jeg selv gjorde. Selv efter alt, hvad jeg har gået igennem, så er mit eneste mål at gøre andre lykkelige og glade og stolte af, at jeg er i deres liv, og det jeg gør for dem. Det er på grund af mine ægte venner, at jeg føler, at jeg kan holde hovedet op, mens resten af verden går imod mig. Det er med jer, hvor jeg frit kan fortælle jokes om ting, uden at der er nogen, der dømmer mig. Det er ved jer, hvor jeg har min faste støttepæl, hvor min egen kollapsede. Det er ved jer, hvor jeg kan finde støtte, hvor andre siger mig opløste. Det er specielt ved dem, jeg står allernærmest ved, at jeg kunne kæmpe mig igennem min depression. Selv hvor alle andre ødelagde mit selvværd, som skabte det temperament, jeg har, så havde jeg stadigvæk folk, der bragte kærlighed i mit liv, som i sidste ende endte med at holde mig i live. Hvor alle andre dømte mig, så gav I mig motivation til at stå tilbage som vinder. I 0. klasse, der havde jeg allerede problemer med at omgås med de andre. Der forekom vold, strid, uenigheder mellem de fleste, som den person, jeg var, kunne ikke tillade skete. Af den grund mente både min mor og min lærer, at det nok ville være bedst at gå 0. om. Og det hjalp virkelig at tage den beslutning, fordi jeg trådte ind i masser af gode nye år efter det, og fik mig en masse gode mængder af nye venner. Men som man siger, så holder lykke sjældent for evigt. I 2002, der valgte mine forældre at gå hver til sit, og det slog virkelig hårdt ned på mig. Hvad der gjorde mit liv endnu mere miserabelt, var, at min far valgte at flytte tilbage til England samme år. Jeg forsøgte at passe skolen og altid være den glade Christian, som alle kendte. Men mine ustyrlige følelser var der stadigvæk. Jeg fik lave karakterer i skolen for ikke at engagere mig nok, og jeg blev udnyttet af de andre for den svage person, jeg var. Tit kom jeg hjem med blå mærker, som jeg måtte skjule for min familie, fordi ja, det skal de jo ikke have noget at vide om. Jeg var rigtig ulykkelig, og der gik ikke længe, før jeg tog et valg om, at jeg ønskede ikke at leve mere. Jeg vil ikke komme så meget ind på, hvad det var, jeg gjorde helt specifikt for at begå selvmord. Men hvis det var, at jeg ikke havde fanget mit eget spejlbillede i ovnen ude i køkkenet, så havde jeg nok fortsat med, hvad jeg var i færd med. Jeg tænkte på alle mine venner, min familie, det tab, de ville stå med, det savn, de ville stå med, hvis jeg gjorde det. Alene af den tanke, brød fuldstændig sammen den dag. Selvom jeg havde mig selv, så ønskede jeg fortsat at gøre alle andre lykkelige. Jeg valgte derfor at fortsætte mit liv, for at kunne gøre dem stolte. Udleve mit liv til det fulde ende. Jeg passede min skole og sås med mine venner, som om intet var hen. En skønne aften endte jeg så med at få en besked fra min far, at han var i Herning. Og jeg kan ikke fortælle, hvor meget mit hjerte hamrede den dag, at han var tilbage. Da jeg så ham i Viborg, min hjemby, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har grædt så meget. Ikke i hvert fald siden jeg var en baby, det. Han var tilbage. Som så meget som jeg elsker min mor, der altid står klar med al den kærlighed, I kan mønstre, så havde jeg brug for at flytte ind med ham og være ved ham og få livsråd fra ham, som jeg følte, jeg manglede, der kunne gøre mig stærkere. Jeg følte, jeg var en alt for stor svækling i livet, fuld af bekymringer. Jeg havde det fortsat svært i skolen, men jeg endte med at bestå min eksamen i HG2. Og dernæst, der skulle jeg så starte i skolepraktik. Men jeg var fortsat stadig ikke glad. Og ej heller var min far. Han havde det meget svært i Danmark. Og jeg ønskede selvfølgelig fortsat at gøre ham så glad, jeg overhovedet kunne. Jeg følte, at hvis han kunne få lov til at komme tilbage til England, som var hans hjemland, så ville han være meget gladere, end det han var nu. Og jeg ønskede selv en ny start. Kom væk fra det hele og prøve noget nyt, og det var alene af den grund, at vi valgte at flytte til England. Det første år, der måtte min far og jeg overnatte i min farmors udestue, og det var mildest talt piskoldt om vinteren og sov derude. Det vil jeg ikke anbefale, at nogen gør. Men der gik ikke længe før, både min far og jeg fandt arbejde, som gav os en lejlighed
Vi fandt lykke igen. Der kom dog så en dag, hvor jeg blev fyret. Jeg var ikke glad ved stedet. Jeg kunne ikke tage mig sammen til at gøre det, som blev efterspurgt af mig. Det var slet ikke drømmejobbet. Min far passede mig og plejede mig, men det tog virkelig hårdt på mig. Jeg følte mig komplet værdiløs. Jeg ønskede at gøre min far, mine venner, min familie stolt, men hvad godt var jeg? Jeg røg derfor tilbage i en hård depression i året 2011. Men alligevel havde alt det, min far lært mig, gjort noget ved mig, mens jeg boede ved ham. Så jeg fandt min indre styrke og kæmpede videre. Jeg tænkte hele tiden, hvad er jeg god til? Hvad kan gøre mig og min far lykkelig? Hvad kan gøre andre lykkelige? Hvad kan jeg gøre mere for ham? Vi elsker begge for andre til at grine. Det var jo svaret. Uden at tænke mere over det, der oprettede jeg min YouTube-kanal sammen med min far. Vi oprettede derefter masser af videoer på kanalen, som vi håbede på kunne få andre til at grine, og det virkede i hvert fald til, at mange elskede det, vi lavede. Og derefter april 2011, der fandt jeg arbejde ved HTC, så det var jo bare top med isbjerg. At jeg fik arbejde ved HTC, bragte mig virkelig ud af min depression. Jeg kan huske, hvor meget jeg græd på telefonen, en gang jeg snakkede med min mor, hvor jeg fortalte hende, at jeg havde fået arbejde. Hun var så stolt af mig. Hendes ord betød verden for mig. Jeg følte inderligt, at jeg havde gjort alle, der stod mig nær, stolt. Jeg har nævnt det her i mange af mine videoer, men jeg endte jo med at møde IQ Miller ved HTC. Jeg ved ikke helt, om han forstår, hvor meget han egentlig betød for mig på det tidspunkt, og hvor meget han stadigvæk betyder for mig i dag. Han har virkelig hjulpet med at bringe det bedste ud af mig, virkelig, og vise, at jeg er noget, og jeg kan alt, hvis jeg sætter liden til det. De 7 måneder, hvor jeg boede ved ham, jeg lærte så meget ved ham. Det var 7 af de bedste måneder i mit liv. Med hjælpen fra både min far og IQ, så blev jeg den Christian, som I kender i dag. En stadig stille, men meget mere sikker dreng. Udover at løfte mig op, så bragte IQ lidt liv i vores YouTube-kanal. Det var der, hvor vi begge så vores fremtid, mig og min far, og da vi ramte 100 følgere, jamen, det var jo bare top med isbjerget igen. IQ endte jo hurtigt med at ramme toppen, og det havde jeg selvfølgelig også forudset. Han er et kæmpe talent, og han rejste jo så tilbage til Danmark efter det. Og det var hårdt ikke at have sin tæt bro ved siden af sig, men alt hvad han havde lært mig, tog jeg til mig, og jeg fortsatte selvfølgelig med at gøre det bedste jeg nu kunne, som den person er. Jeg endte selv med at ramme guldminen, da jeg valgte at flytte danske videoer til Facebook, for at se om jeg kunne ramme en endnu større målgruppe. I juli blev vi så delt af Torben, som så endte med at åbne øjnene for en masse andre folk, som elskede det, vi lavede. Og jamen, jeg stortudet igen. Jeg synes, det var så overvældende, at sådan en som mig, der kan gøre så meget for andre, det betød verden for mig. Jeg havde gjort min far stolt. Vi var nogen. Vi var noget. Vi kunne få så mange folk til at grine og være der for dem. Aldrig skulle jeg have troet, at der ville være så mange, der ville støtte op om mig. I de efterfølgende uger, der begyndte jeg så at mærke, at jeg virkelig savnede min familie i Danmark, og jeg ønskede at møde mange af de nye venner, jeg havde skabt i Danmark. Jeg havde også fået genskabt trangen til at færdiggøre min HG og få min elevplads. Jeg følte virkelig, at efter 4 år i England, der var jeg blevet en meget mere sikker person på, hvad jeg ville i livet, og at jeg kunne opnå det. Det var derfor tid til at tage hjem. At min far ønskede at tage med mig tilbage til Danmark, det betød alt for mig. Jeg ville inderligt ikke kunne have forladt ham i England. At han var klar til at give Danmark endnu en chance, jeg synes, det er så stort af ham, og han betyder verden for mig. Intet kunne bryde RNC. Jeg føler, min tid tilbage i Danmark har været god. Jeg føler mig mere balanceret, og jeg føler mig langt gladere, end hvad jeg har været tidligere. Jeg er gået fra at tilgive folk for let, selvom det går imod det, som jeg oplært med, at man skal dele og elske og hjælpe andre. Men jeg ønsker ikke at blive misbrugt eller trampet på længere. Ingen i den her verden fortjener at blive dømt for noget overhovedet. Der findes godt i alle. Det kræver bare de rigtige folk at se det. Jeg vil aldrig glemme det, mine forældre oplærte mig til. Vær ærlig. Vær omsorgsfuld. Del hvad du har. Og altid give mere end hvad du tager. Jeg er bare ked af, at jeg ikke kan nå ud til jer alle, men jeg er kun et menneske. Jeg bliver nødt til at tage mere vare på mig selv. Og jeg ved, at mine ægte venner også skal følge mig. Og forstå de ting, som jeg siger. Husk på, drenge og piger, det er ikke det, I opnår i livet, der afspejler, hvem I er. Det er, hvad I overvinder.